Det er tidlig morgen, og vores sejlende hjem lægger til i byen Messina, der ligger på Sicilien, Italiens største ø, også kendt som fodbolden ved snudskaftet. Messina er den tredje største by på Sicilien og har ca. 250.000 indbyggere. Den historiske by blev grundlagt af græske kolonister i det 8. århundrede, og der bor fortsat græske minoriteter i området. Der er en hyggelig stemning i byen, og der er masser af liv, måske mest af alt, fordi størstedelen af alle skibets gæster også er gået i land for at opleve den gamle by. Den smukke Messina-katedral midt på torvet er fra det 12. århundrede, men måtte genopbygges flere gange, blandt andet efter et katastrofalt jordskælv i 1908, hvor over 100.000 indbyggere omkom. På torvet er der også gadesælgere, musik, caféer og turister fra hele verden, der går og hygger eller køres rundt i turistbusser eller hestevogne.